Her vil jeg vise dig lige ganske kort, hvordan du går ind og ændrer din Smart Ship, din automatiske levering. Du går ind på zestelnow.com, og så logger du ind heroppe i den sorte firkant, og det gør du med dit brugernavn og password. Sådan. Når du kommer ind på siden, så kan du scrolle ned herover i venstre side, der står min Smart Ship, og her står yes, den er aktiv. Der står også, den kørte igen den 28.9. Og lad os nu sige, at jeg vil gerne have min lidt før, eller jeg vil udsætte den. Så går man herned i Reschedule Next Run Date. Og lad os sige, at den står til den 28. september, og jeg tænker, så længe vil jeg faktisk ikke vente. Jeg vil egentlig gerne have den, det passer bedre med den 24. september. Så siger jeg opdatere, OK. Og så er den opdateret. Så simpelt er det. Nu går jeg lige tilbage til home, altså ud på forsiden her, og så scroller jeg ned, fordi jeg kommer i tanke om, jeg vil egentlig gerne ændre mit produkt. Jeg vil ikke have det produkt, jeg har fået her sidste gang. Fordi sidste gang, der fik jeg faktisk en mango ananas smag, men den har jeg egentlig ikke lyst til, så den sletter jeg. Og så går jeg herover og siger, nu vil jeg egentlig gerne prøve den med limoncello, og I skal lige huske at være ops på, der er pakker med pulver, og der er pakker med sticks, bare så I får den rigtige. Og herover hvor der er en lille papkasse, det betyder, det er Smart Ship. Så jeg tilføjer en limoncello smag, og jeg trykker check out. Hver gang man går ind og ændrer et produkt, så skal man altid lige, det eneste man skal her ved sit kreditkort, det er, man skal tilføje de 3 cifre bag på kortet. Det skal man hver gang man går ind og ændrer noget. Og så skal man lige vinge af i de her 4 små firkanter, sætte flueben i, og så trykker man submit. Og så er den gået igennem. Så simpelt er det. Har du spørgsmål, så tag endelig fat i mig, så skal jeg nok hjælpe og guide og vejlede dig.